Det er blevet tid til endnu mere Kongerne af Premier League her på kanalen, og som I selvfølgelig alle sammen ved, så kom episode 1 ud her for 3 dage siden, og jeg vil bare gerne meget hurtigt lige starte ud med at sige tusind mange gange tak for den støtte, der var på første episode. Det har været fænomenalt, så jeg er kæmpe stort skud til jer. Jeg håber selvfølgelig at se den støtte fortsætte så lang tid som overhovedet muligt. Om ikke andet, vi skal bare direkte i gang, som vi kan se her. Vi har den næste kamp i den her træningskampsturnering mod Bayern München. Vi vandt vores første kamp jo mod Sporting. Sporting KC. Jeg er rimelig sikker på igen, det er Sporting Kansas City, men... Ja, det, jeg er ikke 100% sikker. Det mener jeg i hvert fald, det er. Hvor vi vandt, var det 3-1, vandt vi. Bayern vandt selv deres kamp mod Atletico Madrid. Jeg ved ikke med hvor meget. Hvad jeg til gengæld ved, det er, at de scorede 3 mål. Mindst i hvert fald. Fordi Lewandowski lavede hattrick. Ligesom at Timo Werner lavede hattrick for os. Så ja, det bliver de to topscorer, der skal op mod hinanden her. Og der er selvfølgelig en masse ting, hvis vi kigger på den episode her. Der er både noget transfers osv. Der er rigtig mange af jer, der er kommet med gode forslag faktisk til transfers. Kan vi kigge på det lidt senere. Og så også det her med sådan noget som positioner med udviklingsplan og så videre. Det tager jeg lige kig på bagefter, fordi jeg føler, at i sidste episode fik vi kun spillet en enkelt kamp, og den kom sådan lige til sidst. Jeg vil gerne starte ud med her nu. Vi skal have noget action. Så vi ligger altså ud med at hoppe direkte ind i den første kamp her mod Bayern. En ting jeg i hvert fald lige hurtigt har gjort, det er det her med, som mange af jer sagde, at man kan trykke firkant på spillerne for at ændre deres position. Det har jeg gjort med Jorginho, så nu spiller han CM i stedet for CDM, som I kunne se, at man lige hurtigt ind og gør det der. Mega smart, så tak til jer for at foreslå det. Jeg tænker, vi lige giver det et skud i hvert fald og ser, sådan, altså, om det kommer til at gøre den største forskel eller hvordan. Fordi hvis det ikke kommer til at have en negativ effekt, så kan vi godt bare gøre det. Så ja, det eneste vi gør noget med selvfølgelig, det er Azpilicueta, der spiller højreback, selvom man er centerback. Og det er lidt irriterende faktisk, fordi manden kan jo også godt spille højreback i virkeligheden. Men sådan er det. Der er ikke så meget at gøre ved det. Jeg tænker faktisk bare, at det her det er holdopstillingen, vi kører med. Den stærkeste, vi tester det af. Også fordi igen, det er mod, altså det er et nyt FIFA mod en god modstander. Så det, altså, jeg vil virkelig bruge den her træningskampsturnering til virkelig at teste mit niveau af at se, hvor jeg ligger henne. Fordi vi spillede legendarisk sidste kamp mod Sporting. Det var en lille smule for let. Så spørgsmålet er, om det bliver lidt mere udfordrende her mod Bayern i hvert fald. Men bare lige for en god ordens skyld, så kører vi her med Mendy på kassen. Vi kører Aspi, Rüdiger, AC og Chilwell ned i forsvaret med Jorginho og Kanté på den defensive midtbane. Eller Jorginho er så lidt mere central midt, men alligevel cirka Havertz på midt eller på offensive midtbanepladser. Og så Werner og Lukaku op foran. Så ja, lad os bare komme i gang med kampen. Okay, tidlig mulighed til os her måske. Jorginho af alle spillere kommer til en afslutning, og Lukaku følger op på den der. Manuel Neuer tvinges ud i en fantastisk dobbeltredning. Ja, og så kører vi Hakim Ziyech. Han er så ikke lige den hurtigste, men Lukaku får den. Okay, det gør han så ikke. Han får den her i stedet for til gengæld. Lukaku ud i en mod en mod Manuel Neuer. Og hvorfor... Hvordan sad den så lige på? Hvor... Nej, jeg synes ellers, jeg pegede... stikket i meget, meget ud i siden faktisk. Jeg var faktisk bange for, at jeg satte den for meget ud. Og så sætter den lige på. Nå. Ja, okay. Ej, det er godt spil. Det er eddermame godt spil af Bayern. Kæft, det er godt lavet. Og også fantastisk taget af Mendy. Den ligger godt. Okay. Sindssygt. Timo, hvad? Okay. Jeg ved ikke, hvordan det lykkedes mig at få den der bold med, men... sindssygt. Ej, okay. Altså, skal de bare have alle retur? Ja, ja, de skal have alle retur på det. Jesus. Det er 3 gange. Det er fucking 3 gange, jeg clear den. Og så er EA bare sådan, nej, Kraus. Bayern skal altså score et mål. Okay, det er fint nok, så får de da deres mål. For fuck's sake, altså. Godt spil det her, Lukaku. Åh, jeg troede fandme lige den så topbinds. Det lignede den her retningen, mand. Den skal jeg altså lige... Ah, det er sådan en utrolig drengevinkel, vi får den fra. Jeg troede virkelig, den der den sad. Åh, det er ikke meget, den mangler, mand. Og de spiller godt rundt der, Bayern. Det er... Ej, hvor er det godt lavet. Hold da kæft, det går stærkt, mand. Det her er legendarisk. Altså på legendarisk i 21, der har jeg intet problem. Det her, det er næsten som at spille på ultimative. Det hold da kæft, mand. Jeg får i hvert fald kamp til stregen. Jeg ønsker bare efterfølgende. Kimmich slår den der ind, og den skal vi have væk. Får vi også. Altså burde der jo egentlig blive flyttet af nu, men jeg ved godt, at han ikke gør det, fordi de er nede i vores felt. Kommer op der, og så bliver der flyttet til halvleg. God damn. Nå.
Bayern er foran. Men jeg synes, altså, de spiller godt offensivt, men vi har altså også haft muligheder. Vi skulle så også have været foran den der chance med Lukaku. Den skulle jeg få meget mere ud af. Men okay, bagved 1-0, og skal vi overhovedet... Jeg ved ikke engang, hvad jeg skal lave udskift, ikke? Så måske vi faktisk bare skal lade være med det. Det var ikke det, jeg parrede hen. Oh my god, det skruer de selvfølgelig på. Gør de ikke? Jo, det gør de. Det er bare to virkelig, virkelig frustrerende mål at lukke ind, fordi jeg peger den bare slet ikke derhen, hvor AC peger den. Jeg peger den helt op mod Havertz, men ja, okay, og så ved vi selvfølgelig godt, at det går stærkt, men de skulle måske tage den der, men ja, keepers i det her spil her, det er enten så laver de den sygeste feberredning, eller så vælger de ikke at strække armen helt ud, så det, ja. Oh my god, det var lige ved at blive 3-0. Okay, det sejler fuldstændig det her lige nu. Nå, jeg tror lige, vi laver et par udskiftninger her. Lad os bare smide alle dem ind, som vi kan. Pulisic måske i stedet for Lukaku, som faktisk har været virkelig, virkelig dårlig. Smider lige en Thiago Silva. Asian er ved at være rimelig træt. Og skifter Saul og Kovacic. Yes, det gør vi. Så kører vi her, Timo. Kan vi lige slippe fri? Og jeg skulle... Nøj, vi fortsætter. Vi fortsætter, Timo. 1-1 mod... ja. Jeg ved ikke... Jeg ved ikke, hvordan det er muligt. Og afslutte så elendigt, men ja. Oj, Harvard. Kan vi lige... Nej, det kunne vi selvfølgelig ikke. Åh, for satan. Nå, taber 2-0 her til Bayern. I nok den mest frustrerende kamp, jeg meget længe har spillet. Nok den mest frustrerende kamp, jeg har spillet den her serie her. Altså, vi har Bayern, der scorer 2. Jeg vil kalde det bullshit-mål, først og fremmest, fordi den første, der clear i bolden sådan 3 gange, og de får den bare igen hele tiden. Men sådan er det også, når jeg spiller også med team, så ja, det er jo vant til. Og så deres andet mål, det er så igen, ligesom jeg også med team, som det altid er. Jeg føler bare, at mange afleveringer, det var faktisk et problem generelt i løbet af hele kampen, jeg føler, at rigtig mange afleveringer ikke rammer der, hvor man peger hen. Jeg ved ikke, det er bare mig, der har problemet, men ja, og så udover det, så manglede der bare kvalitet i vores afslutninger. Så meget frustrerende, fordi jeg føler klart, at vi var et bedre hold. Bayern, igen, scorer 2 heldige mål. Vi har nogle gode chancer, som vi ikke får det maksimale ud af. Så ja, frustrerende. Forhåbentlig så er det noget, vi kan få fikset. Jeg kan se, at vi har modsat bud her på Mount for Valencia på 46,4 mil. Og der står her, at han sparkesværdi burde være mellem 58 til 85. Okay. Altså jeg har det sådan, jeg spurgte jer faktisk i sidste episode omkring det her med... Om I egentlig sådan ville, altså om I så, at jeg beholdt de fleste spillerne, eller rent faktisk prøvede at lave min egen karrieremål, for det var også selv det, jeg synes ville være sjovest. Og der var rigtig, rigtig god, eller bred stemning for, at alle, altså de fleste af jer gerne, eller faktisk alle kommentarer, jeg læste, var sådan, jamen vi vil også gerne egentlig se, at jeg ligesom selv går ud og prøver at lave noget sjovt, fordi det er kedeligt, hvis jeg bare sådan, når jeg har mit hold, og så ikke køber nogen spillere. Så jeg tænker faktisk, at jeg vil prøve i den her episode, at se om jeg kan få solgt ud af nogle spillere, ligesom få hentet noget nyt ind. Og jeg føler, at Mason Mount er den, vi kunne sælge, fordi jeg kommer nok ikke rigtig til at bruge ham. Fordi jeg føler bare, at han er god nok, pretty much, i spillet selvfølgelig. Så jeg tænker, at vi kunne prøve at se, hvad vi kan få for ham med sådan en lille bud her. Vi kan jo starte med at sige, jamen altså, hvis de mener, han er helt op til de der 85 værd, så lad os prøve at sige, start med at byde 80, og vi går ikke under, lad os sige 65. Lad os prøve det til en start, og det kunne være lige før, at vi skulle prøve at smide Timo Werner, for nu har jeg jo så godt nok afvist Liverpools bud. Det kunne være, at vi skulle prøve at sælge ham også. Jeg vil tage lidt kig på det i hvert fald. Okay, we back, og jeg har forsøgt at faktisk smide rigtig, rigtig mange spillere på transferlisten. Vi starter med Ben Chilwell har jeg sat til salg. Jeg har sat Azpilicueta til salg. Hvem har vi ellers? Chalobah er på lånelisten. Jeg har også sat... Jorginho til salg. Jeg har sat Ross Barkley til salg. Mason Mount har jeg sat til salg. Jeg har sat Hudson-Odoi på lånelisten. Hakim Ziyech har jeg sat til salg. Og Timo Werner har jeg sat til salg. Og jeg har ikke sat alle sammen til salg.
altså alle dem, eller det vil sige, alle dem, jeg har sat til salg, har jeg ikke, altså det er ikke fordi, jeg nødvendigvis forventer, at jeg kommer til at sælge alle sammen og skille mig af med alle sammen. Altså det er for at se, hvad vi kan få for dem, hvis vi skulle bytte nogen ud. Så det er ikke fordi, jeg sidder og tænker, at vi kommer til at sælge halve eller vores hold. Men lad os for eksempel sige, at der kommer et bud på Hakim Ziyech og Timo Werner, jamen så er det dem, jeg sælger, og så tager vi den derfra. Så det er mere derfor, så jeg kan få nogle penge ind, prøve at se, om vi kan hente andre spillere ind i hvert fald. Så nu må vi lige se, hvad tiden viser i hvert fald. Vi starter faktisk hurtigt ud her allerede. Er der en klub, der kommer på banen med hensyn til Malang Sar Sporting? Interesseret i at lege ham? En lavtale med købsoption? Ja. Altså, hvorfor kan jeg ikke? Hvorfor kan jeg ikke? Eller fordi... det er fordi, jeg skal først ind og forhandle. Okay. Altså, der tror jeg sgu egentlig bare lige, at vi siger ja, et års leje. Lad os sige... 10 mil. Og vi sælger ikke... Det er også bare... Det er fandme lavt. Vi starter med at byde 15. Vi sælger ham ikke for under 10. Det er sikkert for højt sat, men altså jeg er ikke interesseret i at sælge ham billigt. Og med det sagt, så har vi den sidste kamp i gruppen her mod Atletico Madrid. Og det her, det er faktisk en direkte kamp omkring, hvem der skal videre fra puljen her. Fordi som I kan se, så tabte vi som sagt til Bayern før. Atletico så også spillet mod Sporting, som så også fik, hvor de også fik 3 point, ligesom vi gjorde. Så vinderne af den her kamp her går med garanti videre, så lad os bare komme ind og få sat den holdopstilling. Og den er selvfølgelig bare som den var før os. Jeg kan ikke rigtig se nogen grund til at skulle ændre det helt store på den. Også selvom det ikke gik særlig godt, men det er mere sådan, jeg ved sgu ikke rigtig, hvad jeg ellers lige skal gøre. Måske, og så faktisk alligevel, måske en Rich James ikke er helt dum. Og jeg skal selvfølgelig sige, det skal jeg lige have gjort det her, så jeg skal gøre det hver kamp. Jeg skal bare lige have lavet det om inden i selve min holdoptaktik. Lad os nu smide Rich James ud, for det kunne faktisk ikke være helt dumt. Og så tror jeg også, det er det, vi nøjes med i første omgang i hvert fald. Så ja, den hedder Mendy på kassen. James Rüdiger og Asier Thuram nede i forsvaret sammen med Kanté og Jorginho på den defensive midtbane. Havertz og Ziyech på den offensive midtbane. Og Werner og Lukaku op foran. Og så kører vi her Kai Havertz. Vi har Lukaku inde foran. Får den der. Videre til Timo Werner, og der jeg pauser jo det kampen, men jeg er lige nødt til at tage et moment. Jeg er lige nødt til at tage et moment. Altså, jeg styrer Timo Werner. Og så løber... Sige igen, jeg tror, at målmanden holder bolden, så jeg lægger controlleren ned. Så kommer det vel til, han har nok ikke scoret, og måske havde han faktisk scoret Timo Werner. Godt være, han lige kunne have fedtet den ind, hvis jeg havde været klar til at trykke rundt. Men ja, jeg vil virkelig ønske, at jeg kunne sidde her og være lidt bedre humør, når jeg trods alt spiller en serie, som jeg ved, mange nyder at se, som jeg selv nyder at lave. Men altså, når sådan noget der sker, så er det sgu egentlig svært at være i godt humør, for det der, det er fucking bullshit. Godt spillet, der skal jeg godt taget med Mendias. Godt lavet det der. Sindssyg redning igen af Mendy. Jorginho, ja, det er ikke okay. Vi tager det med. Og som jeg også, det var præcis det jeg sagde før med keepers, at De der afstykker der, altså jeg forstår ikke, hvordan de går ind. Og det er det samme også med Timos. Det sker hele tiden. Det er sådan en, den sidder så lige på ham, som den overhovedet kan. Og Oblak er bare sådan, ja, jeg ved ikke, hvordan jeg tager den der. Men ved du hvad, vi får en 1-0 fuldt fortjent oven i købet også. Så det tager vi det gerne med. Jørgen Spark til Atletico Madrid til allersidst i første halvleg. Den skal selvfølgelig bare clears. Det bliver den også. Så bliver der sikkert også fløjtet af, og det gør der 1-0 til os ved halvleg igen. Der har været chancer i begge ender. Klart også, der har haft de største chancer, men også den største chance før, hvor vi vitterligt bliver snydt af et mål. Bliver snydt for et mål af EA. Sådan er det jo desværre en gang imellem, eller det vil sige rimelig tit. Men ja, jeg føler egentlig, det går sådan okay, så jeg tror faktisk bare, vi fortsætter med holdopstillingen. Og så har vi kørt. Hakim Ziyech. Ikke offside. Indlægget ligger, kommer ind der.
Lukaku vender rundt. Jeg trykker afslut. Jeg trykkede afslut første gang, men okay, vi får den så anden gang i stedet for. Men Oblak er på plads. Tænker også lige hurtigt, at vi laver et par udskiftninger her efter 64 minutter. Og vi gør bare det, vi altid har gjort, eller vi har gjort i alle de her kampe indtil videre. Aspi ud på højre bakken. Silva ind i forsvaret i stedet for AC. Vi smider Kovacic ind her. Vi smider Saul ind. Mason Mount offensiv midt i stedet for Ziyech. Og så kører vi Pulisic i stedet for Werner den her gang. Det er godt spil det her. Og igen Mendy. Kæft en kamp han har stået, mand. Pulisic, skal vi lige skabe en sidste mulighed her? Nej, det kunne vi ikke, men der bliver vel fløjtet af her, det gør der. Så vi vinder 1-0 mod Atletico, hvilket vil sige, at vi er videre. Det er vigtigt, men jeg er virkelig, virkelig, det tager mig faktisk virkelig meget det her. Jeg er virkelig ked af, at jeg sidder og virker mega, sådan, en negativ, bare low energy, men altså, ja, jeg synes bare, at det er, det ved, jeg ved ikke, hvad ordet er, men jeg er sjovt nok ikke rigtig stor fan af FIFA 22 indtil videre. Jeg spillede lidt foot, og jeg blev aldrig rigtig grebet af det. Så jeg håber, det kunne være lidt anderledes med Kongen af Premier League at være sådan, okay, det er sådan mit break, det der, jeg laver med YouTube shit, så det er bare hyggeligt. Altså, det er noget, man kan sidde og hygge sig med, have det stille og roligt med. Men jeg kan mærke, at det er sådan, at Hansen er det slet ikke. Det er stadigvæk bare føles irriterende at spille, og det er virkelig irriterende. Jeg håber virkelig meget på, at det ændrer sig. Forhåbentlig gør det i hvert fald, når jeg lige får hentet nogle nye spillere ind, fordi jeg, ja, ellers så bliver det kun en lang serie det her. Men i hvert fald, vi videre. Vi skal møde Real Madrid i semifinalen. Interessant opgør, det bliver i hvert fald, men indtil da, så synes jeg lige, vi skal tage et kig på noget transfers. Fordi, som vi alle sammen kan se på skærmen her, så har jeg været på udkig efter Eden Hazard, og det er faktisk sjovt, fordi der var nemlig en, der skrev en kommentar med det her, den fik rigtig, rigtig mange likes, og der var også mange, der svarede på den og skrev, at de var enige. Nemlig en, der foreslog, at vi skulle prøve at købe Hazard tilbage igen. Lidt ligesom sådan drømmen i virkeligheden for Chelsea-fans, det er bare at se Hazard komme tilbage og bare være vanvittig for os. Jeg tænker, hvis vi kan gøre det i virkeligheden, så gør vi det fandme i FIFA, okay? Så Hazard ud og kigge på ham her, 30 år gammel. Lad os prøve at se, vi kan få ham tilbage til klubben og ligesom sådan genopbygge hans karriere, altså gør ham til en stjernespiller igen, eftersom det ikke er gået særlig godt i Real Madrid. Der står, at vi skal nok byde mellem 49,5 og 69,3 mil, så lad os prøve at hoppe ind. Han har en frikøbsklausul på 91 mil. Nej, den kommer vi ikke til at betale. Det er fandme mange penge. Lad os i stedet for hoppe ind her. Er det en ny animation? Altså, det er ikke fordi, der er ikke sket det hele store. Jeg tror faktisk nok, det meste af det er sådan next gen, hvis man skal sådan have alle de nye fede ting med i karriere mode, så vi må nøjes med det her, men i hvert fald, lad os se, vi vil gerne tilbyde transferbeløb, og jeg tænker, hvis de siger, lad os prøve at starte med 50 mil. Hvad siger de til det? Lad os diskutere alternativ, hvis vi skal slippe Hazard, 23 mil, og så vil jeg også have Mount only, 23 mil plus Mount, det kommer ikke til at ske. Jeg kan give jer Mount og lad os sige 10 mil selv. Nej, det føler jeg for meget. Jeg kan give jer Mount uden nogen penge til. Lad os se, hvad de siger. 19 mil. Altså, prøv at høre. Det er Mason Mount, vi snakker om. Vi giver en 22-årig wonderkid for at få en 30-årig finished player. Come on, ikke gør det her mod os. Ikke gør det her mod os. Hvad så, hvis vi fjerner spiller? Og vi så giver, lad os sige, vi giver 60 mil så. Come on. 64. Vi gør det. 64 mil. Jeg kan godt forstå, at I ikke er villige til at slippe Hazard uden kamp. Vi er villige til at gå op til 64 mil for at få aftalen i hus. Ja, tak. Jeg troede fandme lige et øjeblik. Jeg vil ikke lyve for jer. Jeg troede lige, da jeg så det med Mount og alt muligt, så tænkte jeg, nej, han kommer til at smutte lige om lidt. Han slår til at sige, fuck jer, jeg skrider, jeg gider ikke det her pis her. Vi er blevet enige. 64 millioner pund. Jeg mener, det er pund. Ja, det er det også. Mange penge, men I mean, det er jo i den Hazard, så lad os få forhandlet en kontrakt med ham. Okay, herligt at se jer begge. Jeg håber, vi har taget godt af jer indtil videre. Skal vi komme i gang? Jamen Hazard, du kender jo det her. Det er jo
de gode gamle dage. Lad os diskutere, hvilken rolle Hazard skal have i klubben, og det kommer selvfølgelig til at blive en nøglespil. Han kommer til at være sindssygt vigtig at spille så mange kampe for os som overhovedet muligt. Fantastisk, det er jo det, vi håbede på. Min klient er tilfreds med den rolle, I tilbyder ham, siger hans agent. De vil gerne have kontrakt på 3 år. Altså, det er sådan set fuldstændig ligegyldigt, fordi jeg spiller kun 1 sæson. Så ja, men det går vi med til. Ikke nogen frikøbsklausul. Og lønpakken forventer mindst 125.000 pund om ugen. Jeg forstår, det var lidt det samme i sidste sæson af Corner Premier League. Jeg forstår ikke, at de vil så meget ned i løn. Manden tjener 210.000 nu, og så vil han gå ned til 125.000. Det forstår jeg slet ikke. Men en transferbonus, og så en bonus på 3,5 mil, når 25 kampe er blevet spillet, det skal jeg ikke stille mig op imod. Det går vi altså med til. Og det her med officielt, boys and girls, Eden Hazard, my fucking guy, er tilbage i klubben. Nøj! Hvor jeg glæder mig til det her. Altså, det kan nærmest få en voksen mand til at græde. Også fordi vi skulle faktisk møde Real Madrid lige om lidt i den der semifinale. Så ja, vi tager en god spiller fra dem i hvert fald. Det er så også lidt sjovt, men altså potty. Prøv lige at se det her. Men mit Chelsea-hjerte, det græder rigtig meget lige nu. Fordi det er bare sådan noget her, man gerne vil se i virkeligheden. Eden Hazard er motherfucking tilbage i klubben. Hvor er det her vildt. Og så tænker jeg nemlig også, at det giver god mening, at jeg gerne vil forsøge at prøve at sælge sådan nogen som for eksempel Ziyech og Werner, fordi Hazard kan sådan mere spille deres plads. Jeg tror, vi prøver at skifte over i en 4-3-3 for eksempel. Så nu må vi se, hvad der sker i hvert fald. Men Hazard officielt tilbage i klubben, altså det er simpelthen bare en fryd for øjnene. Samtidig har jeg også fået et tilbud om leje af Hudson-Odoi fra, jeg skulle til at sige Piemonte Calcio, det er selvfølgelig Juventus. Lad os bare kalde dem det, det rent faktisk er. Ja, altså prøv at høre, jeg kommer ikke. Åh, vent, hvad? Og det er leje for at købe. Skal vi se, hvad siger de? 1 års leje, og så kan de. Nej. Jeg vil kun gå med til leje. Jeg skal ikke prøve at sælge Hudson-Odoi. Det kommer ikke til at ske. Så er jeg ligeglad, om det kun er en enkelt sæson, jeg spiller. Han skal bare ikke væk. Han skal bare leje, så han skal have noget spilletid, for det får han ikke hos os. Men før vi når alt for langt, så tænker jeg, det bliver det for den her episode, fordi som I kan se, vi har Real Madrid i næste kamp. Jeg har allerede spillet 2 kampe, plus der har været lidt transfers og så videre. Og der kommer faktisk forhåbentlig til at blive mere transfers. Jeg vil i hvert fald være ærlig at sige, jeg har en del spillere på min liste, som jeg er på udkig over, så, eller udkig efter, eller hvad fanden man siger. Så ja, jeg er langt fra færdig nu. Jeg tænker både centerbacks, jeg tænker nogle backs, højre og venstreback måske. Jeg tænker noget angriber, midtbanespiller. Vi ser på det i hvert fald, men som sagt, Hazard er inde. Han er blot den første af forhåbentlig en række spillere, vi kommer til at præsentere. Men ja, for nu så er det som sagt det for den her episode her. Så det bliver interessant i næste. Vi har semifinalen mod Real Madrid, og så har vi forhåbentlig også en finale, hvis vi vinder kampen selvfølgelig. Og så skal vi også til at have en masse nye transfers ind. Så ja, spændende bliver det i hvert fald. Igen, beklager mit humør eller sådan energiniveau lige har været sådan lidt lavt, mens jeg har spillet kampene. Forhåbentlig, det er noget, jeg vil arbejde på i hvert fald, at sørge for, at det bliver bedre til næste gang i hvert fald. Det lover jeg. Men ja, andet er der så ikke at sige, end selvfølgelig som altid. Tusind mange gange tak, fordi at I som er sammen. Hvis I nyder den video her, så glem selvfølgelig ikke lige at gå ned og smide like på den. Subscribe, så vi ser mere. Og vi ses.